klokken er 18. Og velkommen til Digi Pibi TV. Hej, jeg hedder Mathilde, og i dag vil jeg gerne fortælle om den her app. Den hedder TinyTab, og den er beregnet til din iPad. Jeg bruger den blandt andet til at lave quizzer og spil. Lad os bare komme i gang. Nu vil jeg gerne vise jer, hvordan I opretter jeres egen quiz. Det er egentlig ikke særlig svært. Det første jeg gør, det er bare at trykke på Create heroppe. Så giver den mig en hel masse muligheder. Jeg går bare hen og vælger Covers. Så vælger jeg den baggrund, jeg helst vil have, så trykker jeg igen. Så herinde igen ligger der en hel masse forskellige. De fleste af dem er gratis, men der er et par stykker, som koster 8 kroner. Så går jeg hen og vælger den, der hedder Comic. Nu forstørrer jeg min taleboble, og nu vil jeg gerne have noget tekst på den. Der står allerede noget tekst, men det er ikke lige det, jeg vil have til at stå. Så nu går jeg bare ind og skriver quiz. Så rykker jeg den ind og forstørrer den. Så kan du trykke på den igen for at få muligheder for nye skrifttyper og andre farver. Jeg har valgt skrifttypen, der hedder chalkduster, og jeg vælger bare en fin lille farve derindfra. Så her trykker jeg på Add Activity. Så kommer jeg hen her, hvor jeg får en masse muligheder. Jeg vælger så at lave en ny, og jeg vil gerne lave et puslespil. Så ja, det jeg gør, det er, at jeg egentlig bare vælger en masse figurer og sætter dem på baggrunden. Der ligger selvfølgelig også nogle figurer, eller en baggrund i forvejen, du kan bruge, men jeg vælger bare at lave min egen. Så jeg rykker lidt rundt og forstørrer lidt og sådan. Og så her trykker jeg Add Activity igen. Nu trykker jeg så på den, der hedder Cut a Shape Puzzle, hvilket vil sige, at den skærer nogle figurer ud fra det, jeg tegner med mine fingre. Og den er ikke helt så præcis, som du nok kan se. Så laver jeg en ny her. Det vi gerne vil lave, det er det, der hedder et soundboard, som vi så i mit sidste spil. Så jeg vælger bare en baggrund, der ligger der i forvejen. Den her fine træbaggrund. Så går jeg op og trykker Add Activity igen. Det er altid der, du skal trykke, hvis du vil lave noget aktivitet på din baggrund. Så går jeg herind og trykker på det, som hedder Create a Soundboard. Det er det samme her, hvor man så skal tegne figurerne. Og nej, den er ikke særlig præcis. Så trykker jeg på Start Recording, når jeg er klar til at sige min lyd. Jeg vælger også at lave en lidt mindre en. Og en anden en. Her trykker jeg done, og så skal jeg udfylde noget information om min quiz. Den vælger jeg så bare at beskrive den ved at skrive Digi Pibi, meget enkelt.
Du kan kun gemme din quiz, hvis du laver en profil inde på TinyTab. Men det er heller ikke særlig svært. Du skal bare indtaste din e-mail og oprette en adgangskode. Nu kan man vælge kategori og ændre navnet. Nu er den i fuld gang med at gemme, og når den så er færdig med det, så ligger den inde på din profil. Hej, jeg hedder Sofie, og jeg fortæller om en app, der hedder 123Catch. En app, hvor det gør det muligt, at du kan se 3D-billeder. Jeg kan vise jer, hvordan man gør, og det jeg vil tage et billede af, det er den her. Det er en skraldespand, som I kan se, hvor man kan have blyanter i. Den vil jeg tage et billede af. Nu vil jeg gerne vise jer, hvordan jeg gør. Det første, du gør, er selvfølgelig at gå ind på appen. Så trykker vi der. Og så ser den her ud. Når du kommer ind, så ser det sådan her ud. Det er en masse billeder, som en masse andre har lavet. Dem kan du like eller skrive kommentar til. Når vi skal lave en ny, så skal vi trykke på krydset herop. Og så på det der kryds igen. Så kommer vi her ind. Det var jo den her, som jeg gerne vil tage billede af. Så nu stiller vi den der. Og så se her, så er der to ringe hernede. Se, der er mange forskellige hernede. Og så er der en af dem, der er blå. Så når den er der, så tager vi et billede. Og så drejer vi den, så den ved siden af bliver blå. Og en mere, der bliver blå. Og sådan, det gør man hele vejen hen. Så er der en der også. Og der, hele vejen hen. Så er der også ringen her, den ovenover. Så kan vi tage den der, og så kan vi dreje den igen. Den ved siden af bliver blå. Og så kan man bare blive ved. Du skal mindst have taget 8 billeder, så skal jeg lige have nogle lidt flere. Så du tager alle billederne, du skal have, skal du trykke på fugebenet heroppe. Og så skal du trykke på submit heroppe i hjørnet. Så, nu loader den. Nu er min næste ved at være færdig med at loade. Det kan godt tage et par minutter, det her. Så, nu er min færdig med at loade, og så trykker jeg bare på tab to view. Og så kommer den her lige så stille. Jeg vil bare lige sige, at mine er nok ikke så pæn. Fordi det gik ret hurtigt med billederne. Men så kan man se den her, og så trykker du på keep, hvis du har beholdt den, eller, den der, hvis du ikke vil have en ny en. Så trykker du der. Og så kan du bestemme, hvor stor den skal være, og sådan noget. Tryk på next. Og så skal du give den navn. Nu kalder vi den DigiPippi. Sådan der. Og så skal den beskrives, så ser vi også bare lige DigiPippi. Og så skal vi lave nogle tags. Så skal vi også bare lige DigiPippi. Så. Og så ser man share. Og så lægger den det op. Så, nu er min lagt op, så kan alle andre gå og kommentere dem og like den og alt muligt. Og det er sådan, I tager 3D-billeder. Det er alt for den her gang. Vi ses næste gang. Hej hej! Hej! Vi vil gerne vise jer en lille video om, hvordan man bruger redigeringsprogrammet iMovie. Okay, du starter med at gå ind på din app. Her er alle dine videoer. Hvis du gerne vil have en ny video, så trykker du på den her. Så kan du så vælge forfilm eller film. Men nu vælger vi altså bare film. Når du går herind, så kan du vælge et tema. Du kan selv vælge munter, eller noget, der hedder neon, eller en rejse. Men vi plejer bare at vælge enkelt, fordi den er bare enkelt. Så trykker du herop på opret, og så kommer du herind. Og så kan vi så se, at vi kan starte med, at hvis du gerne vil have en film ind, så trykker du der. Hvis du så gerne vil have en voiceover, så kan du så trykke på den her lille mikrofon. Og så laver du så voiceover. Men hvis vi så gerne vil sætte noget ind, så kan vi så sætte din video ind her. Du kan sætte dine fotos ind her. Og så kan du så sætte noget lyd ind.
Hvis vi starter med at sætte en video ind, så kan vi så... hvis vi bare siger, at vi tager sætter en tilfældig video ind, så kan vi jo sige, at vi sætter måske den her ind, og så kommer den frem hernede, ikke? Og så kan du så trykke på den, og så kan du forkorte den eller hvad. Og hvis du så sætter en til video ind, så gør vi bare lige sådan her. Når du så har fået din video ind, så kan du trykke på din video her, hvis du nu vil have den her video. Så kan du enten sætte, altså her hvis du trykker på den lyd, så kan du skrue lyden op og ned, alt efter hvor højt du taler. Og så er der en, der hedder titler, hvor du kan skrive noget til videoen oppe. Så kan vi lige skrive, så står der, så kan vi lige skrive et eller andet, man gerne vil have stående, og så står det der hele videoen igennem. Så er der også noget, der hedder filtre, hvor du kan ligesom vælge, hvad for en farve det skal være. Og så kan du også bare trykke intet, hvis du gerne vil have det. Men det andet klip, det er kun det, der foregår på det der klip. Det andet klip, det vil blive ved med at være det samme klip, som du hele tiden har gjort det til. Hvis du nu gerne vil have den her til at gå, så kan du tryk på den, så det ligesom er den du handler om. Så kan du så trykke på hastighed, og så kan du så trykke den, så den bliver hurtigere eller langsommere. Nu siger vi bare, at den skal være helt hurtig. Så nu er den bare sådan helt hurtig, den her. Men den er stadig helt normal. Så den her overgang, det er jo den her i midten. Hvis du gerne vil have den, fordi lige nu så går den overgangen af sådan her, så den går ind i hinanden. Men vi vil så gerne have, at den bare skal være ingen, så den bare ser sådan her ud. Så sådan gør vi bare. Nu har vi den her video som eksempel, så hvis du trykker på den, så står der handlinger her. Så kan du enten, hvis du føler, at det her stykke, det forreste stykke, det tager lidt for lang tid, så kan vi få korten her i starten. Så sletter man ligesom det, der er, og man kan også gøre det sådan omvendt. Så kan man også trykke her på den her lille opdel. Så hvis du nu gerne kun vil have fjernet det der noget midt i, noget det, midt hele. I det hele, så trykker du opdel. Sådan så den opdeler det, og du kan ligesom få forlænget det. Du har i midten, og du kan sætte videoer ind i midten, så længe den er opdelt. Så kan du vælge, hvis du synes, at din video er lidt kedelig uden musik, så kan du gå ind på tema musik her, og så kan du vælge en, hvis vi nu bare vælger den her. Så tager du den ned. Så tager du den ned, så kan man høre. Så er der lyd på, og der er selvfølgelig mange at vælge imellem her. Man kan selvfølgelig lave mange flere ting, men det er jo bare det grundlæggende. Så hvis man vil lære noget lidt mere detaljeret, så er det bare om at prøve sig frem, for det er et rigtig lille program at lære. Jeg hedder Linnea. I dag skal vi lære om Fix the Machine for Lego. Den går ud på, at der er en robot, som skal prøve at få en lille maskineklods over på sin rette plads. Man skal programmere den til at tage den her klods op og flytte den over på den røde klods. Det man gør er, at man trykker samlet op her. Det står for samlet op, så går man en frem, og så sætter man den ned. Fordi så passer det med, at man starter med at samle den op. Så går man en frem, og så sætter man den ned. Så skal man så trykke afspillelsen, så den udfører selve ordren. Det her kommer til at lyde lidt besværligt, men det er også lidt svært at forklare. Hvis robotten står der, så går man en frem, en til frem, og så står vi her. Og så kan vi så dreje rundt, så vi står med hovedet den her vej. Så kan vi trykke en til frem. Og så står vi lige foran klodsen, som vi så kan samle op ved at trykke på samle op. Måden vi kommer rundt igen er bare ved at trykke to gange på en drej. Det er lige meget hvilken en af dem. Og så står vi med ansigtet den anden vej. Så går vi en frem og en til side, så vi står den her vej. En frem igen. En til side. Og så sætter vi klodsen ned, som vi jo stadig har i hånden. Så prøver vi at se, hvad der sker. Så bliver det egentlig bare mere og mere besværligt hen af derfra. Her skal man så gå frem og tage den ene klods først og tage den plads, og så bagefter gå tilbage i samme forsøg og tage den anden klods hen på den plads. Det er rullebånd, som bevæger sig, hver gang jeg bevæger mig. Så for eksempel, hvis jeg tager et skridt frem, jeg kan lige vise det, så bevæger klodsen sig bagefter, fordi den sidder på rullebåndet. For den her gang, om Fix the Machine fra Lego. Hej og velkommen til DigiPibi.
I dag skal du lære at lave et hyperlink på programmet Wix. Du starter med at gå ind på deres hjemmeside. Vi tager den her side, som vi redigerede på sidste gang også. Her der har vi vores fine banner og vores baggrund. Så skal du klikke på det her lille plus, som er ude her i venstre side. Sådan der. Så går du ind i den her kategorien-knap. Så er der en masse forskellige knapper, du kan vælge. Jeg tror, vi tager den her med 3D-effekt, så du kan se. Sådan der. Ja. Den tager vi. Nu tager vi lige at forstørre den lidt, så vi kan se, hvad vi arbejder med. Jeg vil gerne ændre den her tekst, hvor der står knap, så vi går ind under redigere tekst. Nej, erstat tekst står der. Sådan der. Her der kan du se, der står knap, og det er den tekst, som kommer til at stå inde i midten af knap. Jeg tror, vi skriver klik her og et udråbstegn. Så skal vi tage og kopiere linket herop. Jeg højreklikker bare. Og klikker kopier. Bagefter så går du ind på din egen hjemmeside. Og så ind i det her linkboks. Der siger du sæt ind. Så har du simpelthen lavet dit hyperlink. Det er super nemt. Og en rigtig, rigtig hurtig genvej. Sådan der. Så tager vi den og laver den lidt mindre. Den behøver jo ikke at fylde hele siden. Og så tror vi, tager tilføjende teksten, så folk ved, hvad det her link går ud på. Sådan der. Så ser vi at redigere tekst, og så tror jeg, vi skriver klik her. Klar. Klik på denne knap for at se DigiPippis julepynt. Den nye Star Wars. Nej, den nye droide fra Star Wars. Star Wars. BB-8. Så der. Så der. Så går du under hjemmeside og ser, og klikker på se publiceret hjemmeside. Så kan du simpelthen se dem, som klikker ind på din hjemmesides synsvinkel. Det lyder meget indviklet, men det er sådan, det fungerer. Her der står din tekst, og der kan lige se, der er en stavefejl. Der skal ikke stå far, men der skal stå fra. Så kan du klikke her på din knap, og så kommer du simpelthen ind på Instagram. Altså DigiPippis hjemmeside. DigiPippis Instagram, undskyld. Med Estrude. Håber du kunne lide den her video, og at du lærte noget af den her video. Vi ses næste gang. Getting drunk.
Hej, velkommen til Instagram video nummer 3. I den her video, der viser jeg, hvordan man lægger videoer ud. Prøv at se med. For at tage en video, så kan man enten have taget en, som man gerne vil lægge ud i forvejen, eller man kan tage en, og man trykker igen på den der. Og hvis vi nu siger, at jeg ikke havde en, og jeg gerne vil tage en, så trykker jeg på her, når der står der video. Så kan man se, så kan jeg tage en video her. Så jeg trykker på den røde knap. Og så lader jeg ned for at optage, og så filmer den. Og så, når jeg synes, filmen er god, så trykker jeg næste. Så kan man igen rette sådan noget i farven, og ja, hvad man har lyst til at se. Hvordan man nu vil have det. Og så kan man slå lyden fra herop, hvis man vil. Videolyden er slået fra, står der. Og når man så er færdig, så trykker man næste. Og så kan man igen skrive til sin video. Og jeg skrev hej. Og nu lader jeg så være med at gå ind under direkte. Så jeg siger simpelthen bare... Nej, vent lige. Prøv at se, man kan også... tagge personer i kommentaren. Man kan for eksempel tagge sådan her. Så skal man have et snablag, og så navnet på den, man vil tagge. Nu gider jeg ikke lave en direkte, så nu prøver jeg bare at dele den. Så kan I se nu, at nu er den inde under huset. Der kommer alle de nye billeder. Så kan man se, at der er den. Og så kan man også se, at nu er den kommet der. Det var så sådan, man lagde en video. Det var slet ikke så svært, vel? Faktisk, så har DigiPibi jeres helt egen Instagram-profil. Den hedder DigiPibi, så I skal bare søge på det. Så kan I følge den.